Ja, Christian, 2-1, overtid og straffeslag måtte der til, før vi hæver 2 point hjem. Sæt lige nogle ord på kampen i aften. Spændende kamp. Lidt for spændende. Vi har masser af gode chancer. Vi skal bare sætte den ind, når vi har de chancer. Tæt holder os ind i kampen, så vi stor applaus til ham. Ikke så meget ud over det. Vi skal være mere kyniske i afslutningen, så... Som jeg så det, så var anden periode jeres bedste i aften, og I har masser af chancer, og I holder Herlev nede på 2 scoringer. Hvad er det, der gør, at I faktisk får så godt fat der i anden periode? Jamen, der begynder vi at skøjte lidt mere, skyde lidt mere på mål, tage nogle flere chancer. Første periode virker som om, vi kom lidt ud på hælene. Herlev er altså et godt hold. De har mange point, og de har mange gode spillere. Specielt deres første kæde er rigtig farlig, så vi vidste godt, det var et hold, vi skulle ud og være klar til at modtage. Vi steppede op i anden periode, vi fandt et andet gear, og så Dan Fox, han lavede godt nok et rigtig godt mål i første periode, tror jeg det var. Og han prøvede igen her i overtiden. En super spændende kamp, og det var godt, det udfaldet kom til vores vej. Så det er ikke sådan, at I sidder derinde og er skuffet over det? Det kun blev 2 point? Selvfølgelig skulle det have været 3 point, men altså, nogle dage så rammer man bare et lidt lavere gear end normalt, og desværre skete det i dag, men jeg synes, vi kom godt efter det, og vi havde rigtig mange gode chancer, så de skal bare ind til næste kamp på tirsdag. Og så her først på ugen fik vi jo en kedelig nyhed om, at Mathias Mølgaard er ude for resten af sæsonen, og så i dag gjorde Christian Jensen comeback efter lang karantæne. Hvad betyder de 2 ting, at Mølgaard er væk, men at Christian så heldigvis er tilbage på isen igen? Det er et kæmpe tab for os, hvis Mølgaard, altså... Mega stor spiller, god spiller for holdet. Han er ham, der går ned i alle nærkampene, vinder og sætter tacklinger foran mål. Det er ham, der står derinde. Det er ham, der styrer det. Så det er et kæmpe tab for os. Til gengæld mega fedt, Christian Jensen kommer tilbage. Ham har vi virkelig manglet, har vi også kunne mærke. Så dejligt at se, han skøjter til derude og kommer godt i gang igen. Så det er dejligt at se. Men dejligt at se, Christian er tilbage, og kæmpe tab, Mølgaard desværre ude. Ja, så sikkert opbakning, Christian Jensen fik fra de 1.500 tilskuere. Det er fedt. Det er fedt. Det er sjovt at spille ishockey, når der er så god stemning i hallen. Sådan burde det være hver kamp, men det må vi håbe, der kommer lidt flere af. Ja, det får vi mulighed for allerede på tirsdag. Så er der endnu en topkamp herude i Nordjyske Bank Arena. Og Rungsted, de forsvarende danske mestre, kommer på besøg. Hvad bliver det for et opgør? Det bliver spændende opgør. Jeg føler stadig, vi er lidt bedre over sidste år. Rungsted er et godt hold. Så dem skal vi bestemt ikke undervurdere. Ud at spille hockey, være klar for første skift, sætte godt pres og skud på mål og være mere kyniske, som jeg har sagt. Så vi skal bare være klar på tirsdag. Det er Rungsted, og de er også gode. De ligger med 1 point foran os, eller hvad? Hvad blev kampen i dag? De førte i hvert fald lige til sidst, som jeg så det. Ja, så vi skal bare ind og vinde den kamp, så kommer vi over dem. Det er godt, Christian. Tusind tak, og ind og fejre sejren med gutteren. Tusind tak.